I dag er Trine taget til gynækolog for at tjekke, om hun nu også er helt normal. Trine, du har lige født. Er det rigtigt? Jo, jeg har lige fået tvillinger. Og dem fødte du selv, eller? Det var, du fik ikke... Ikke noget kejsersnit, ja. Jeg fødte dem selv. Hvorfor tror du ikke, din skede er normal? Jamen, det er fordi, jeg kan slet ikke mærke. Nej. Når... Jamen, du ved. Hvis man dyrker sex... Men prøv at høre, Trine, det jeg tænker. Hvis nu du tager bukserne af, og så lægger dig op på briksen, skal vi så ikke kigge på den? Ja, det er godt. Ja. Så gør jeg lige det, at jeg lige stikker to fingre op i dig her. Ja, sådan. Vupti. Okay. Er det okay? Ja. Og så skal jeg have dig til at knibe rundt om mine fingre. Ja. Du ligesom kniber omkring mine fingre. Ja. Trine, prøv om du kan knibe. Kan du knibe omkring mine fingre? Ja. Rundt om fingrene? Ja. Med skeden? Ja, med skeden. Med skeden? Ja, jeg kniber. Jeg kniber nu. Rundt om fingrene? Ja. På hele hængekøjen, og så pres indad, opad. Kom, knib, Trine. Jeg kniber! Jeg presser. Godt. Ja. Godt, du må godt hoppe ned igen. Ja. Ja, Trine. Nu skal du høre. Jeg mærker ingenting. Hvad? Altså, der sker ingenting forneden. Nej. Når du kniber. Nej, jeg skal bare vide, om min skede er normal. Ja, og det er den ikke. Altså, den er virkelig meget, meget slap. Ja, okay. Nu ved Thomas og Trine, at der er lang vej til et normalt sexliv, efter man har fået tvillinger.